Hello. Leon, der er nogen over på skolen. What the fuck? Dickheads over in the first school. There's 2 schools in this very, very small city. My God. One's for big kids. One's for smaller kids. Oh, I'm gonna put this thing away. No, I'm not. There you go. Here it is. Hvor lang tid kan det tage at komme op i den der fucking fart? Hvad? Hvad? Det ved jeg ikke. Jeg prøver at komme i gear 2, og han var i gear 3, da jeg kom på. Der er sikkert en mand, der er galt med det. Ja, selvfølgelig er det det. Jeg har råd ikke med det. Jo, der er. Der er mere galt med din, end der er med Niels' i hvert fald. Så er det bare ned. Kom så. Oh. Wait, hold up a second. Jeg tror, der er et eller andet galt med din gear. Fordi jeg prøver at komme op i gear 2. Ja. Det virker kraftedeme ikke. Ja, det er svært at komme i gear 2 med den til højre. Ja, nej, til venstre. Ja. Den her hen, ikke? Ja. Nej, jeg havde cyklet hurtigt. Ja. Ja, det kan det. Ja, hvorhen? Ja. Ind i brusen? Hvad? Ikke ind i brusen. På grund af hende der, Marie, der hun giver mig ikke rabat. Hvorfor giver hun dig ikke rabat? Fordi hun... I'm gonna die. Hvis jeg havde en af de her ting, det ville være meget sjovere. Jamen, jeg var nede i et hul for helvede. Jeg skal lige pisse hurtigt. I gotta pee. No, okay, I'm going up here. I'm going up this hill. Oh, fuck. Whew. It's actually kind of hard.